Når man skal skifte knive på sin Husqvarna automover, er det vigtigt, at man sørger for at afbryde strømmen. Det gøres ved vippekontakten, hovedafbryderen. Når den er slukket, tager man sin robot, vender om. Over knivene sidder der en skidtplate. Der er to forskellige måder, man kan skifte knive på. Enten kan man købe en top, som passer til skruerne hernede, hvor man kan skifte dem igennem hullerne. Man ser på knivene, om det er originale Husqvarna-knive, ved at der er et lille Husqvarna-logo på kniven. Så er altid for at skifte alle tre knive på din robotplæneklipper, således undgår du ubalance i knivdisken. Når de nye knive skal monteres, tager man, finder hullet med gevindet, sætter skruen i og spænder. Husk aldrig at overspænde, da det er en plastisk knivdisk, og man kan risikere at ødelægge gevindet. Når alle tre knive er skiftet, drej rundt på skidtplænen for at høre, om der er noget, der støder på. Er der ikke det, tag robotten, vend den om og start herefter op.